Hej og velkommen til min vaskevideo. I dag viser jeg, hvordan I kan vaske en coated bil, som jeg vil gøre det. Det er jo ligesom som alle andre brancher, at der er 1000 måder at gøre alting på. Men jeg synes, det her det fungerer fint. Godt for mig, godt for kunderne. Så det er der, jeg vil vise, hvordan. Og første trin i processen, det er en forvask. Og det gør vi for at få alt det store snavs ned, så vi ikke ridser lakken, når vi skal vaske den senere. Og til det, der bruger vi en skumlanse for at få den her tykke, lækre barberskum, som hiver alt skidtet ned og får det til at arbejde. Og der bruger vi Gions forvask, og der er der et lille målbær med, så jeg ved præcis, hvor meget vi skal have i skumlansen. Andet trin i vores vask, det er fældende. Og det er lidt forskelligt, om folk de gør det før eller efter, men jeg vil bare vise en lynhurtig vask. Og der vælger jeg simpelthen at gøre det, når skummen den er skyllet af, så tager man fældende. Og til det, der har jeg Gions fælderens eller flyverostfjerner, hvilket er samme produkt, bare forskellig indpakning. Og så en fældebørst, alt efter om man har store hjulkapsler på, eller om du har en fælde, du kan vaske ind i. Og tredje trin i vores vask, det er simpelthen håndvasken. Og der vil simpelthen anbefale Gions Bath Plus, som der også er forsejling i, så det vil sige, at man er sikker på, at bilen altid er beskyttet. Og fjerde og sidste trin i vores vask, det er simpelthen aftørring med sådan et stort, lækre, blødt mikrofiberhåndklæde her. Lad os komme i gang. Og først starte med forvasken. Og der skal der 200 ml sæbe op i skumlansen, så vi får den her lækre barberskum. Og der er til fordel vedlagt sådan et lille målebær, som man kan bruge. Så 100 ml og 200 ml. Og så bare vand i resten. Så skal det bare fordeles over hele bilen, og det må ikke gøres i solskin, for så tørrer det ud, og så når det ikke arbejde. Og det er bare noget bøvl. Det skal bare over hele bilen. Så skal det bare skylles af. Jeg starter med altså op fra, så man tager skidtet med ned. Du skal til at rense fældene. Og der følger simpelthen en flyverostfjerner med, som også er en fælderens. Det er samme produkt, 2 forskellige navne. Og hvis man har åbne fælge, det vil sige fælge uden kapsler, det kunne fx være en Tesla, så kan man bruge sådan en fældebørste her. Men de fleste Tesla, de kommer kapsler, så det giver ikke så god mening. Så skal man have fat i sådan her i stedet for. Og så prøver jeg selvfølgelig bare fælderensen på. Og det behøver ikke være meget, det skal bare lige være sådan der. Så skal man bare sidde i 2 minutter, og så kan du bare skrubbe af med den her, eller fældebørsten. Nu kunden har været så smart at få kodet fældene, så det er bare sindssygt nemt at arbejde. Nu skal vi i gang med håndvasken, og der bruger vi sådan den her sindssygt gode Bath Plus. Og det skal blandes 1 til 10. Det vil sige 100 ml sæbe til 1 liter vand. Og så resten vand. Og det skal igen bare ud over hele bilen. Nu skal vi til vores håndvask, og der bruger vi den her mikrofiberhandske fra Gion for at vaske bilen så skånsomt som overhovedet muligt. Og så er det bare at vaske bilen, og det gør man altid på langs, så man ikke ridser. Hvis du begynder at køre i cirkler, så kan man ridse meget mere, og de er svære at fjerne. Så man vasker bare hele bilen sådan her, fra top til ned. Og man har vasket sådan en hel panel her, så skal man have vaskehandsken ned i en ren spand med vand, og ned og skylle den godt igennem. Så man er sikker på, at alt skidt er ude, så man er klar til at gå på bilen igen. Og når vi så har vasket hele bilen, og den står totalt snorlige, så skal den bare skylles af. Og så skal vi til det sjoveste. Det er nemlig at tørre den. Det er perlet, når man får sådan en coating der. Og der handler det om at tørre bilen ved at røre den så mindst som muligt, for det kan selvfølgelig også ridse. Så det er bare at kaste ud og trække til sig. Og så kan man til fordel, hvis man lige vil tage fældene og falserne, så har jeg sådan en lille håndklæde her til lige at tage de ting, så man ikke bruger det, man bruger på lakken på det.
så har vi simpelthen en super flot bil, uden at ridse noget som helst. Så god vask derude.